Wow, mener de det her? Det stikker virkelig af på 4chan. Sidder alle stille og roligt og kigger på kattevideoer eller manga-tegninger og alt det godt, men så går man over på siden Politically Incorrect, og så er den helt gal. Her er der ekstremt racistiske kommentarer fra anonyme brugere fra hele verden, inklusiv Danmark. Men hvilke konsekvenser har det, at unavngivne mennesker taler om at udslette hele befolkningsgrupper, også selvom de måske ikke rigtig mener det? Hver måned besøger 170.000 folk med danske IP-adresser 4chan. Vi har gennem flere tusinde kommentarer fra dem, da 4chan sletter kommentarer efter et stykke tid. Men før vi ser nærmere på de her kommentarer, så skal vi se på, hvem brugerne er på 4chan. Derfor har jeg ringet til Christian Mogensen fra Center for Digital Pædagogik. Vi arbejder aktivt med trivsel på internettet. Vi beskæftiger os også med radikalisering. I den sammenhæng arbejder vi med 4chan for at kigge på, hvad det egentlig er, der foregår derinde. 4chan er et sted, hvor folk finder hen, når de har en eller anden holdning, de gerne vil dele, som de helst vil være anonyme, når de deler. Mennesker, som har lyst til at dele tanker om radikalt indhold, nazisme eller racisme eller kvindehed eller noget i den stil. Men det er ikke kun racistiske udmeldinger, 4chan er blevet brugt til. I 2013 samlede en gruppe ihærdige internetdetektiver sig på 4chan. De ville finde gerningsmændene bag attentatet ved Boston Marathon. Det lykkedes dem ikke helt, men intentionen var der. Det er også her, det aktivistiske hackernetværk Anonymous mødte hinanden. Og så er det selvfølgelig her, Rickroll startede. Det er den der, hvor man narrer sin ven til at klikke på et link til noget, de tror, der er alvorligt. Men så ender de op med at se Rick Astley's musikvideo til Never Gonna Give You Up. Ja, det er meget sjovt, men nu er det altså de racistiske udmeldinger, der har skabt opmærksomhed om 4chan. Vi har taget screenshots af en række racistiske kommentarer, der er blevet slået op af danske IP-adresser. Og selvom de her udmeldinger måske lyder som noget, man kan opleve på Facebook, Twitter eller Reddit, så er 4chan en helt anden liga. Der findes galninger og racister på alle netværk. Der, hvor vi oplever en påfaldende stigning og en påfaldende alvorlighed i forhold til 4chan, det er fordi, man ikke er forpligtet på hverken sit brugernavn, sit rigtige navn eller nogen konto. Vi ser opfordringer til vold og politiske revolutioner, der lyder meget farlige og lyder meget voldsomme. 4chan fungerer på mange måder som den side, hvor de ytringer, de holdninger, de sætninger, de billeder, der ikke er plads til nogen som helst andre steder, de lander på 4chan. Så på den måde, der er det internettets losseplads. Og nogen vil sige, at 4chan ligefrem ligger op til racisme, når man kan udskifte sit dannebrogsflag med et sydstats- eller naziflag. Det kan godt være, at de her personer ikke rigtig mener, at de vil dræbe alle jøder. Det er stadig ulovligt. Med her åbenlyst nogle strafbare ytringer, og hvis man ved, at det er fra danske IP-adresse, ja, så er det jo politiet og anklagemyndighedens opgave, at strafbare forhold retsforfølges. Men ikke nok med, at de her anonyme personer har troet med at dræbe. Der er flere eksempler på gerningsmænd, der angiveligt har annonceret deres angreb på 4chan, før de gik ud og gjorde det. Some of the video is graphic. One person is dead and 19 injured after a speeding vehicle drove into a group of protesters. Det var et racistisk motiv, der fik den 21-årige Anton Lundin Pettersson til at angribe fire personer på en skole i Trollhättan i Sverige. Security cameras at a business are pointing out at the street as the rented van speeds along the sidewalk. We've stopped this video moments before a pedestrian is hit. Vi kan ikke være sikre på, at de terrorangreb, som der er blevet taget kredit for på 4chan, det er 4chan-brugere, som har gjort det. Det vil give god mening, det vil stemme overens med vores formodninger og den data, vi har indtil videre. Når man vælger dagen eller dagene inden det terrorangreb og annoncerer det på en side som 4chan, så taler det først og fremmest til, at gerningsmændene, hvis det er tilfældet, har følt et eller andet tilhørsforhold til 4chan-siden og til de andre medlemmer på 4chan. Det taler også til, at man har gjort de her angreb for at få en opmærksomhed, for at få en eller anden martyrfunktion i sin subkultur. Og faktisk så jo også danske eksempler. Ja, det er rigtigt. I 2016 sendte en anonym person den her besked på 4chan. Og i 2015 opdagede det danske politi den her besked. Begge gange var der ingen, der angreb. Spørgsmålet er, om vi skal være bange for 4chan, og ikke mindst de folk, der bruger det. Jeg tror ikke, vi skal være bange for dem alle sammen. Det, vi skal være bange for i et land som Danmark, det er den ene procent af brugerne, som vælger at tage de her voldsfantasier og så sige, det er mig, der skal være martyren. Det er mig, som skal redde verden fra de onde kvinder, eller de onde jøder, eller de onde muslimer, eller hvem det nu måtte være. Alt i alt kommer det ned til, at vi skal møde racisme og radikale udmeldinger med fornuft. Vi skal anerkende, at der er folk, der tænker sådan her, men vi skal også holde dem ansvarlige for deres ytringer. Hvis vi lukkede alle hjemmesider med anonymitet, så begyndte vi også at moderere på folk. Frie tale, og det er sindssygt farligt. Folk skal have lov til at sige, hvad de vil.